Vi ses. Hej. Så jeg peger, Jo, IQ Møller her. Som I kan se, så står vi altså ved den fantastisk smukke Silkeborg Sø. Det gør vi sammen med OnePlus, fordi nu skal vi altså i gang med at have genskabt mit barndomsbillede. Det skal vi have gjort på OnePlus 10 Pro'en her, som altså har et mega super kamera, som altså har udviklet samarbejde med Hasselblad. Takket være jer, så har vi altså fundet lokationen. Vi har vores redningsveste, og vi har så også skaffet en båd. Så nu bliver det bare spændende at se, om min søster, hun har tid. Hej Maja! Så er det altså nu. Jeg sidder ved Silkeborg Søerne. Vi skal have skudt vores barndomsbillede. Yes, vi er klar. Vi ses lige om lidt. Hej hej. Imens vi venter på min søster, så vil jeg da lige teste kameraet på OnePlus 10 Pro'en her. Fordi Silkeborg har jo vanvittigt mange smukke muligheder. Det gør da ikke helt vildt, så godt det her det er. Jeg sværger, at de her billeder de kan sælges. Det er præcis, mand. Jesus. Prøv at se, hvor tydeligt det her vand det er. Det er jo helt vildt. Jeg er virkelig imponeret, altså. Det er jo vildt, det her. Kæft, hvad er det samme? Hej. Hej. Godt med dig, Jonathan. Hej, Jonathan. Anders, det er farfar. Han har båden. Ja, hej, Anders. Det er en stor båd. The Famous Grooves hedder den. Den er lidt større end den båd, der var på billedet, men jeg tænker, hvis vi lige vinkler den rigtigt, så kan vi nok godt få det til at ligne på en eller anden måde. Båden er lige ankommet. Hvor langt er du? Jeg stiger afsted med dig. Ses. Ja. Så er der til dig her. Og billedet blev taget lige her. Kan du huske det? Jeg kan i hvert fald huske stedet. Ja. Med det ikoniske ishus og jeglen. Nå ja, jeglen. Skal vi se på det? Altså, det er fuldstændig det samme frame, så det kommer til at blive, rigtig sjovt. Så jeg peger og kigger sådan der, og du kigger lidt mere skråt derovre. Ja. Din krop skal dreje en lille smule, så skal du, har du et eller andet i hånden jo. Hvad skal hun have i hånden, John? Ja, så den i hånden, den lige meget. Og så peger du. Og så peger jeg. Den og, så, jeg og du kigger bare dernede, ikke? Tak fordi I har set med. Sikke en sjov dag det har været, og vi fik altså genskabt mit barndomsbillede her sammen med min søster på OnePlus 10 Pro'en. Lige nu, der udlodder OnePlus Danmark faktisk to af de her telefoner inde på deres profil. Det eneste, du skal gøre, er at gå ind, finde opslaget, og så skal du skrive, hvilket barndomsminde du godt kunne tænke dig at genskabe, hvis du vandt OnePlus 10 Pro-telefonen. Held og lykke. Tak for i dag.